Det her, det er den helt nye Voya Free. Og når jeg siger helt ny, så mener jeg helt ny. Fordi ikke nok med, at den her Free-model er splinter ny, så er mærket Voya også helt nyt for Danmark. Det her, det er den første model, de kommer til at introducere. Så kommer der også en sedan-model og en MPV senere hen. Og jeg må sige, at jeg er meget imponeret over, hvad det er, de kommer med som den allerførste model. Den har et imponerende højt udstyrsniveau, og det er det, vi skal kigge nærmere på i dag. Vi kan jo passende starte med fronten. Først så ser vi flotte LED-forlygter, så har vi en fin LED-stribe, der løber hele vejen hen langt toppen her, som kun bliver stoppet af Voya-logoet. Og så har du også et lille fint kamera her, som gør det nemmere for dig at parkere. Så har du også den her store, flotte, sorte grill, som bare får den til at se ond ud. Skal du ned i bilens frunk, så skal du faktisk herind til førersædet, og så lige have fat i sådan en lille bandit der. Husk at trække i den to gange, den åbner ikke, hvis man kun trækker en. Og så har du faktisk et fint aflæggerrum hernede til dit ladekabel, eller hvis du har været ude at fiske, ikke vil have al den duft ind i bilen, bum, lige hernede med det. Og der er også en lille fin LED-stribe hernede, så skal du herned om natten, jamen så kan du også se det der. Ser vi bilen i sideprofil, så er der tre ting, der skiller sig ud for mig. Det er hovedsageligt de store, flotte turbinefælge. Så er det dørhåndtagene, som kører ind under kørsel og når bilen er låst. Og så er det den her stolpe, som man har valgt at gøre helt sort, sådan så den her linje er fuldstændig ubrudt, som får den til at have et rigtig frækt udtryk. Bilen set bagfra, der har vi igen den her flotte LED-stribe, der løber hele vejen hen langs bilens længde. Så har du Voya skrevet ud, og så selvfølgelig modelbetegnelsen der, en Free. Den jeg står med her, det er en Noir, så det er en dem med mest udstyr. Hernede, der har du faktisk ikke bagagerumsåbneren. Hernede, der har du bare et bagkamera, fordi bagagerumsåbneren, den finder du herop i bagrudeviskeren. Og det er selvfølgelig med elbagklap. Og så kigger man ind, og så ser man et dejligt stort bagagerum, og så ovenikøbet med et bagagerumsdække, der er sådan diamantsyet. Usandsynligt flot. Nøglen er meget minimalistisk. Udover en knap på den ene side til at låse bagagerummet op, og to knapper på den anden side til at låse og låse bilen op. Og det er sådan set det. Udover selvfølgelig lige et Voya-logo. Heromme på bagsædet, der er der tre ting, der skiller sig ud. Det ene det er, der er fyldt med læder. Alt hvad man rører ved, det er læder. Den anden ting, det er, vi har store dejlige højtalere fra Dynaudio. God gammeldags dansk kvalitet. Den tredje ting, det er, hvor meget hovedplads der er, på grund af det her kæmpe store panoramaglas soltag, som har et træk op i ærmet, men det kommer vi til senere. Det første, man vil lægge mærke til, når man hopper ind og starter bilen, det er, hvordan at skærmen lige pludselig bliver større. Den kører nemlig ud af instrumentbrættet. Og du kan selv vælge, om du vil have den store skærm eller den lille skærm. Du kan nemlig bare trykke på en knap hernede ved siden af gearvælgeren, og så kører den ned og bliver lille igen. Og bliver mere minimalistisk. Derudover så har du glastag, som standard er materet. Men så går du bare ind i menuen her og trykker på door and window, hvor du så kan vælge, hvor gennemsigtigt dit tag skal være. Tager vi et blik på rattet herinde, jamen så er det egentlig meget standard, ud over et par enkelte afstikker. Du har din adaptive fartpilot herover, så har du en stjerneknap, der kan du selv indstille, hvad du vil have, den skal kunne gøre. Og så har du en vej med nogle stjerner henover her, og det er simpelthen fordi, du kan tænde for dit night vision. Så det vil sige, hvis du kører om natten, jamen så kan du sidde der og se, hvad der foregår foran dig. Hen til højre, der har vi radioen, så kan vi indstille her, hvad den viser. Nu har vi jo så sat, at den skal vise night vision, men den vil kunne skifte rundt imellem de andre ting. Og så har vi en knap her med et kamera på, og så tænker du nok, hvad kan den? Trykker du på den, så tager den simpelthen et billede fremad. Så hvis du lige har brug for at få et billede af bilen foran, så kan du lynhurtigt trykke på den knap. Forestil dig det her, det er sen aften, du er træt, du sidder og kører med night vision. Du har et barn, der sidder om bagved og rumsterer. Kan ikke helt finde ud af, hvad det er. Bum. Tak. Du kan købe sig et billede. Taget på færre skærning. Med hånden nede i M&M's-posen. Endnu en vigtig feature, så har bilen både køl, varme og massage i sæderne. Og hvad endnu vigtigere er, så kan du faktisk både sætte massage til og varme på samme tid. Så når du er ude og spille paddle, så kan du blive dejligt masseret og varmet op. Er det ikke lækkert? Eller selvfølgelig, hvis du løber mere rundt end mig, så kan du slukke for varmen, så kan du starte kølingen i stedet for. Fantastisk. Nu skal I se her. Går man ned på bilen her,
og så trykker på Scenario Profile, så er det inde i midten, der hedder Party, hvis I kan se det. Og jeg kan love jer for, at der er ingen af jer, der kan gætte, hvad den gør, når man trykker på den. Nu skal I høre. Pas på. Den tænder for Voya Drive Home Safely musik på fulde kanaler. Og så starter den for kameraet og begynder at filme. Og vi kan se her, der er altså et par sælgere. Så er ham der, prøv at se, hvor dum han ser ud. Der er blevet fanget i den. Det er en af de ting, den også kan. Udover helt klart at være en bil i premium-segmentet, så er det altså også en praktisk bil. Med sine lidt under 5 meter, så er der god plads både op foran, på bagsædet og her i bagagerummet. Så går den fra 0 til 100 på 4,4 sekund og kan trække 2 tons og har 489 heste, hvilket jo burde være rigeligt til de danske veje. Kunne du være interesseret i at se mere på sådan en her eller komme ud og prøve den, så kan du svinge ind forbi P. Christensen i Skyby, i Kolding eller på Østerbro. Ha' en god dag.